God aften. Så blev jeg egentlig færdig med det der Cylon-kalos. Da min computer der crashede og låste igen. Lad lige køle lidt ned. Klokken er været 20:06. Jeg har glemt til TV-avisen på grund af, der sker alle mulige åndsvagt ting. Jeg skal også huske at se TV-avis. Dansk TV-avis. 6:30. Som jeg har vasket op på min engelske video. Tænk, hvis det var så nemt hver dag at lave varm mad. Så det er desværre. Men det er det i dag, fordi det er lavet. Det er helt kartoflerne kogte. Og brun sovs. Så skal bare have det i ovnen og lune det. Jeg plejer at lune ved 90. Bakterier, de dør ved 70. Også lune. Du skal slet ikke bruge den her, for det skal jo hen over mad. Så det er forkert det her, så slet ikke den her. Fordi det hele du skal bare på her. Fordi så kan jeg lige sidde og rode med det. Så den ligger klar her, så det skal bare op på tallerkenen. Det er sgu nok lige igen en enkelt kartoffel, der er helt vildt mange kartofler her. Så skulle jeg tage lidt mere i går. Og skulle lige have salt på. Så man kan nogle gange så smager jeg faktisk bedre dagen efter. Af en eller anden grund. Smager det bedre dagen efter. Jeg har slet ikke spist noget mad i dag. Så er der også en kæmpe portion, jeg spiste i går. Så er der røget på en maskine her. Far, der er ikke noget blevet sådan lidt klumpet-agtigt. Jeg tror ikke, den fejler noget. Så det kan godt være, at den skal se sådan ud. Så der er rigeligt, rigeligt brug sovs. Det er sådan lidt mærkeligt-agtigt. Så lad os putte noget brug sovs på pølsen også. Det er nok fordi, den er blevet kold, kold og stiv. Når den bliver varmet op, så bliver den så nok flydende igen. Jeg kan åbne så. Der står åbne. 21 dage kan holde sig helt vildt langt. Jeg tror nok ikke, jeg har lyst til. Sådan en har været åben, og så tager halvdelen og lukke til igen. Og stille den ind 14 dage. Okay, det tror jeg ikke, jeg har lyst til at spise. Så skal den så se bare i ovnen. Og lad os lige give den lidt mere salt, når vi er i gang. Så har jeg fået alt for meget salt, tror jeg. Så her. Lidt dæk af bord. Så vil jeg spise og en seng, så nu 20 over, og så tilavis om 10 minutter. Så det er ikke det her, jeg skal uploade. Jeg skal lige uploade det der åndssvagt computervideo, som ikke nogen ser alligevel. Så vi kan starte den der op igen. Så gennem salten væk, lige give den 25 minutter altså. Eller en halv time. Så skal jeg vaske det her på nu, og jeg har lige vasket op.
Så vil jeg spise. Prøv at læse en enkelt en mere. Måske om smartphones. Eller når jeg noget eller andet læser noget, jeg har en chance for at forstå. Lige lave en enkelt en, så der bliver jeg aldrig færdig med det der. Så jeg prøver ikke at læse om nanoteknologi eller et andet mærkeligt nu. Det er simpelthen for sent. Så vi tager den af. Vi står og tørrer lidt. Kunne der ikke love på, før den har stået en dags tid? Vi kan gøre op inden i skabet, så tørrer lidt. Plads. Den dømp. Så er der mad om en halv times tid. Det skal nok smage godt.